Hej og velkommen til videoen. Således finder man A og B på en graf. En lineær funktion, lineær model. En vigtig ting ved en lineær model, som vi kan se her, det er en lineær funktion eller en lineær model, må vi hellere kalde den. Der vil samme stigning i x-værdi give samme stigning i y-værdi, uanset hvor på grafen det er. Hvad mener jeg med det? Jamen det er illustreret her, at vi stiger med en eller anden værdi på x. X-aksen er jo hernede, y-aksen er heroppe. Så vi stiger med en eller anden værdi på x, der, den er rød. Så stiger vi med en værdi på y, og den er grøn. Og der kan vi se, at den her værdi, altså det stykke her, det er lige så langt som det stykke her. Og derfor så er det stykke her lige så langt som det stykke der. Det kan vi bruge til at finde A og B. Hvis vi kigger på en graf, så lad os prøve at kigge på den øverste graf her som eksempel. Fordi det passer lige præcis med, at det den stiger, det vil vi vise senere, men det den stiger, når vi går 1 ud af x-aksen, så stiger den med A på y-aksen. Så måden, ellers falder med A. Så måden vi kan aflæse sådan en graf her på, det ved vi stiller os et sted, eksempelvis her i værdien 2, og så går vi 1 ud her, og så vil vi se, for at gå 1 ud, så går vi 1 op. Så i det tilfælde her, der vil A være 1. B kan vi også aflæse på grafen, og det vil hver gang være det her punkt, hvor vi skærer på y-aksen. Så hver gang kan vi læse B som værende punktet på y-aksen. Godt. Hvad gør vi nu, hvis ikke den stiger et helt, altså et lige antal gange? Så det har vi et eksempel på her. Nej, det har vi et eksempel på her. Det har vi et eksempel på her. Hvad nu hvis ikke den stiger et lige antal gange? Vi kan se, hvis jeg går 1 ud her, så går den kun et eller andet op her, som jeg ikke kan aflæse. Den måde man gør det på, det vil man finde ud af, hvad er forholdet imellem vi går ud. Så jeg går ud indtil jeg finder et sted, hvor jeg kan aflæse. Her kan jeg aflæse punktet præcis. Så jeg stiller mig her, og så går jeg ud og siger, at jeg går 2 til venstre, og så går jeg 1 op. Og det udregner jeg så. Hvordan finder jeg A? Jamen det gør vi at sige, at A er lige med. Så sætter vi lige en brøkstreg ind. Det jeg går op eller ned, divideret med det jeg går til højre. Husk, I skal altid gå til højre for at tjekke det. Så det er formlen for, hvordan vi gør. Så hvis vi prøver at kigge på eksempel igen, så går jeg 2 til højre. Så A i det her tilfælde her, den var der. Så A er i det her tilfælde her lige med det jeg gik til højre, det var 2. Og hvad går jeg op og ned? Jeg går 1 op, så det vil sige 1 divideret med 2 eller en halv. Det virker sådan, at hvis vi herhenne går opad, så er det et plus. Og hvis vi går nedad, så går det som minus. Så vi går 2 hen og 1 op, derfor så er det plus 1. Hvis vi tilsvarende havde gået 2 hen og 1 ned, så havde det været et minus. Og det gælder altid sådan, at vi kan aflæse B på det punkt, hvor vi skærer y-aksen. Det var hvordan man finder A og B på en graf. Tak skal I have.